Opgaver uden hjælpemidler. Tema: lineære funktioner. Tryk på pauseknappen. Prøv at lave opgaven selv, inden løsningen kommer. Og her kommer løsningen. Opgaven handler om, at man skal koble 3 grafer til 3 forskrifter. Det første, man lægger mærke til, det er, at alle de 3 funktioner er lineære funktioner. Man skal skrive en forklarende tekst. Til denne opgave er den forklarende tekst rimelig lang, så lige i denne video vælger jeg at skrive den på maskine og ikke i hånden. Så man kan for eksempel skrive noget i stil med alle funktionerne er lineære. Med sådan en indledende tekst har man vist, at man ved, hvad opgaven handler om, at det her det er lineære funktioner, og man har for lineære funktioner 2 parametre, 2 konstanter, som er vigtige at fortælle noget om funktionen. Man har hældningskoefficienten a, som viser, om funktionen er voksende eller aftagende, alt efter om den er positiv eller negativ. Og så har man konstantleddet b, som viser, hvor grafen for den her funktion skærer y-aksen henne. Kort indledende tekst, som viser, at man forstår, hvad det går ud på. Og så kan man så gå i gang, forklare for hver enkelt funktion, hvilken af de 3 grafer den må høre sammen med. Så man kan for eksempel skrive noget i stil med Så har man vist, at man kan aflæse konstanterne for en konkret funktion, hældningskoefficienten a, der viser, at da den er negativ, så må funktionen være aftagende. Det kan man se på grafen a, at den går nedad. Det er den eneste, der går nedad. Tilsvarende konstantleddet b er lige med 1 for den her funktion. Det viser, at den skærer y-aksen i 1, og det gælder også for grafen a. Så har man forklaret, at grafen a må tilhøre funktionen f af x. Og så gør man noget tilsvarende for de andre.
Her har vi et eksempel på en lineær funktion, g af x lige med 3x, hvor hældningskoefficienten er let nok at aflæse, den er 3, men konstantleddet b er implicit. Det vil sige, der står underforstået 3x plus 0. Det er en af de ting, der godt kan volde problemer nogle gange, men som man skal kunne aflæse de parametre, de konstanter, som i nogle funktioner er underforstået, altså implicite. Så her står 3x plus 0. Det viser, at grafen for g af x, den må skære y-aksen i 0. Og det ser vi, det er der en af de tre grafer, der gør, nemlig grafen c. Den skærer herned i 0. Så derfor må grafen c tilhøre vores funktion g af x. Og vi gør det for h. Gælder for både g og h, at de har positive hældningskoefficienter, og derfor er voksne funktioner, men man kan så lægge mærke til her, at hvor hældningskoefficienten for g er 3, så er den for h kun 1. Så kan man sige, at den graf, man så får ud, den rette linje, den er så ikke så stejl for h af x, som den er for g af x. Det kan man også bruge til at skelne de to funktioner og de to grafer fra hinanden. Og så kan man slutte af med at konkludere, at fordi grafen for hx skærer y-aksen i 2, så kan vi se, at vi har, det er godt nok ikke markeret, at det er et total her på y-aksen, men kan vi aflæse 0, 1, 2, sådan cirka i hvert fald. Så det må være grafen b, der tilhører h af x. Desuden kan vi se, at grafen b viser, at dens funktion er voksende, men den er ikke så stejl, som den er for grafen c her. Igen er der en implicit konstant, som man skal kunne aflæse. Der står et underforstået et-tal foran x'et her. Det er derfor, man skal kunne aflæse, at hældningskoefficienten for h af x er 1. Det er en implicit konstant, der står foran x'et der. Det skal man da godt mærke til. Der er implicit konstant både i g af x, hvor det er konstantleddet b, der er underforstået lige 0. Og for h af x har vi hældningskoefficienten, der er underforstået lige med 1. Og det her kunne så være en forklarende tekst, der viser, at man kan tilordne de tre grafer til deres funktioner.